Kære Danmark, jeg har taget fejl. Jeg troede, jeg kunne mærke, at Danmark ville vinde EM. Men det er sgu nok VM, jeg har kunne mærke, at vi kommer til at vinde. Det her er første og sidste gang i mit liv, at jeg har taget fejl. Og jeg er ked af det. Ked af, at det er gået ud over jer. Og især dig, Nikolaj Likos. Vi tager ud i morgen, og så mødes vi på Ribhus Runddel. Og så tager vi ud til guldregn, og så fuck, vi smadrer vi ham. Han sagde, jeg er sikker. Undskyld. Til Danmarks drenge. Jeg elsker jer højere, end jeg elsker Remy. Tak for oplevelserne. Og selv tak for årets mest spillede fodboldsang. Til hele Danmark. Jeg håber, I kan tilgive mig, når vi har vundet VM. De bedste hilsner. Jeres. Guldtøj.